så. Goddag, Hansen. Jeg er ude på sidste episode. Vi skal have råd op. Så du ikke også i gang, Maja? Nej, jeg tager lige en lille pause. Jeg er bare for sig. Og sådan rydder man op. Sig det til alle folk i verden. Og så kald du på mig, K. K, du kald på mig. Du skal nok give dem kosten, Lars. Ja. Farvel, folken!